Hej. Ja, du undrer dig måske over, hvorfor jeg sidder herude i skoven. Det gør jeg af en bestemt grund. Prøv lige at lytte med her engang. Kan du høre det? Kan du høre fuglene? De kvider, de taler sammen, de snakker sammen, de kommunikerer. Frit og frejdigt og let. Sådan er det ikke altid for os mennesker. Ja, nogle gange kommunikerer vi lidt sammen, men andre gange så er det temmelig besværligt. Så gør vi det meget mere besværligt for os selv og for de andre. Fordi vi kommunikerer tit ud fra det, vi tror, vi hører, og ikke altid det, der bliver sagt. Mange af de kommunikationsvaner, vi har, dem lærte vi fra, at vi var ganske små. Og så når vi vokser op, så bruger vi de selv samme vaner igen og igen, selvom nogle af dem er uhensigtsmæssige for os, selvom nogle af dem giver os problemer, så bruger vi de samme kommunikationsvaner igen og igen, fordi vi er trygge ved dem. Vi kender mudder ind. Så er det lidt nemmere at gøre det, jeg plejer at gøre. Men det er ikke altid lige smart, at det er sådan. Og så reagerer vi tit ud for det, vi tror, vi hører, og ikke altid det, der bliver sagt. Og så har vi mange forestillinger. Vi har mange hypoteser om hinanden. Og det reagerer vi også på og forholder os til over for hinanden. Mit barnebarn, Elton på 5 år, han sagde forleden dag til mig, du morfar, er du egentlig født i stenalderen? Ja, det måtte jeg jo så lige benægte. Det var jeg trods alt ikke. Men mange af de opfattelser, vi får og har, dem fik vi, fra vi var ganske små. Og så hænger de selv samme opfattelser, de hænger fast, også når vi er blevet voksne, uden vi nogensinde har fået dem korrigeret. Og det er det, jeg blandt andet går ind og arbejder med, at vi får kigget på nogle af de hypoteser og nogle af de domme, vi trækker ned over hovedet på hinanden. Og det får jeg så erstattet med en anden form for kommunikation. En mere respektfuld og samtidig direkte kommunikation, hvor vi bliver på egen banehalvdel og ikke er så meget over i den anden. Vi bliver hos os selv og får sagt det, vi gerne vil på en god måde, på en måde, hvor vi bruger os selv. Kommunikation, der svinger og fnider spillet, det er interaktivt. Udover det selvfølgelig også er lærerigt, så er det altså også interaktivt. Det betyder, at I kommer til at arbejde sammen 2 og 2 undervejs. I kommer ikke bare til at sidde og lytte til mig i nogle timer. Nej, I kommer til at arbejde sammen 2 og 2 undervejs. Og nogle af øvelserne, de var 20 sekunder, nogle af dem var et halvt minut, 1 minut, 2 minutter. Men det er sjovt, og det er interessant. Vælger I et længere kursus, ja, så er der også noget gruppearbejde lagt ind undervejs. Og der er altså ikke nogen, der bliver hævet op og skal lave rollespil osv. Det kommer I ikke til. Og så er det altså også sjovt. Vi får grinet en hel del, dels som mig, men også af hinanden og os selv. Og det er jo altid befriende med en god latter. Typer, timer, trivsel, det er så noget helt andet. Det handler om, hvem vi er, og hvorfor vi er, som vi nu engang er. Hvad er det for nogle egenskaber, hvad er det for nogle styrker og begrænsninger, vi har? Nogle af os har svært ved at stå ved vores styrker, andre af os har svært ved at stå ved vores begrænsninger. Men hvad enten vi ved det eller ej, så indeholder vi alle sammen både begrænsninger og styrker. Det lærer vi om os selv. Hvad er det for nogle begrænsninger og styrker, jeg har? Og hvad er det for nogle begrænsninger og styrker, mine kolleger har? Det giver rummelighed. Det giver tolerance. Har I lyst til at få besøg af mig på jeres arbejdsplads eller jeres forening, så er I meget velkommen til at skrive til mig. Der er sådan en forespørgselsformular, I kan udfylde, og når I har skrevet, hvem I er, og hvor mange I er, hvor lang tid I ønsker, så sender jeg en pris til jer. I kan også sende en mail til mig, hvis I har brug for det. Alt sammen står på min hjemmeside, janhus.dk. Altså janhus.dk. Vi ses.